Ja, velkommen til den her aften om 100-årsdagen for kvindernes valgret. Det var sådan, at det var med grundlovsændringen i 1915, kvinderne fik valgret til rigsdagen, som det hed dengang. Der var både et landsting og et folketing. Man havde anstillet en prøve på et tidspunkt tidligere med kommunalvalg for at se, hvor galt det gik. Og det gik ikke helt galt. Så derfor kunne man godt få det ind i grundloven i 1905. Og det er jo gået godt siden, kan man sige, nu hvor vi i 4 år har haft en kvindelig statsminister. Men mere om det, hjertelig velkommen også til Marianne Bo Jørgensen. Tak skal du have. Jeg vil fortælle meget mere om det her. Ja, fordi når man mødtes til snapsting i Viborg i vikingetid og middelalder og forhandlede love og udførelsen af dem, så var det kun et lille udsnit af den nørrejyske befolkning, som kunne komme til orde. Mænd med solid ejendom og slægt i ryggen. Kvinderne var nok med, men var uden i hvert fald officiel indflydelse. Man regnede med, at de mundrede sig med at udveksle nyheder indbyrdes og foretage de nødvendige anskaffelser af tøj og indbo, som fandt sted i den tid, hvor mændene var beskæftiget med alvorligere sager, såsom om der skulle udskrives leding eller drages i krig eller i viking, om der var stridigheder om grænsedragning mellem naboerne og andre vigtige ting. Og imens så sad kvinderne jo altså derhjemme, som vikingekvinden her sidder ved sit ildsted og røger gryderne, mens fader fornøjer sig inde bagved med at fortælle historier til ungerne, så vidt man kan se. Og det her, det er så en tegning af, hvordan det kunne have foregået, hvordan kvinderne kunne have snakket sammen derovre i baggrunden, og hvordan mændene kunne begynde at handle. Der kan godt være et svær, eller et spyd, eller en kniv, eller hvad nu, der skulle genanskaffes, og så var det jo rart at møde folk og se det professionelle udstyr. Men man kan nok regne med, at kvinderne i vikingetiden netop havde stor indflydelse, i hvert fald på udøvelsen af den nære politik, den der angik familien og dens ejendom. Fordi der var mange af tidens bondekoner, som var forholdene var nødt til at være selvstændige og træffe selvstændige beslutninger i de lange perioder, hvor deres mænd var på tugt. De kunne være i viking enten mod vest eller nord eller øst. Og så var man alene, så var kvinderne alene hjemme med hele husholdningen og skulle sørge for, at tingene fungerede. Og man behøver som bare at gå tværs over Randersvej i Viborg over dæmningen der og ved indgangen til Asmild Kirke. Der støder man på en af dem. En runesten, som er sat af en af vikingetidens kvinder. Hun hed Thorgunn, og hun skriver på runestenen, at hun var datter af Thorgot Thjodulsen. Hun satte runestenen, et mindesmærke, var det jo over sin egen mand, Bose, en tidenders mand. Men det er også alt den opmærksomhed, han får på den runesten. Resten af runestenen, den er viet til at fortælle om Thorgunn, fordi hun skal fortælle om sin slægt, hvem der er hendes far, hvem der er hendes mor, hvem der er hendes morfar, mormor, det hele vejen rundt. Så det bliver slægten, der kommer til at, hendes slægt, vel at mærke, der kommer til at dominere den runesten, selvom den er sat over manden. Men det har måske bare været et påskud. Så hun er der i hvert fald, og har jo nok haft sin stolthed over sit familie tilhørsforhold uden tvivl, og har haft sin indflydelse i kraft af den. Ja, det er jo altså en indskrift fra en tid, hvor kvinderne faktisk havde en slags betydning. Og det kan man se bare af en enkelt ting. Vi kender alle sammen Svend Estridsen, en af de danske konger, som lige i begyndelsen af middelalderen. Han er simpelthen familienavngivet efter sin mor, ikke efter faren. Han hed Ulf. Det var sådan set et udmærket navn. Men nej, han har taget navn efter moren Estrid, fordi Estrid var nemlig søster til den regerende konge, Knud den Store. Så det er jo klart, at så må man trække de familiebånd frem,
som man har nødig, og det blev altså moren i det her tilfælde. Det er nok helt sikkert, at Thorgrim aldrig nogensinde har taget ordet på en af de mange snapstiksmøder, som hun har været med til, eller oplevet i hvert fald. Men hendes indflydelse på de beslutninger, som blev truffet, den kan godt have været betydningsfuldt, måske fra baggrunden. Det var jo sådan, at vikingetidens kvinder var vant til at handle selvstændigt og træffe afgørende beslutninger, og det er vel dybest set det, som politik drejer sig om, uanset hvilket lag det så drejer sig om. Og at de så lod sig repræsentere af mændene i de formelle sammenhænge, det hænger selvfølgelig sammen med den gældende indstilling, som den fortsatte med at være i de næste par hundrede år. Kvinder havde på det tidspunkt ikke lige arveret med deres brødre, og de kunne kun i et vist omfang drive egen virksomhed. De rådede heller ikke normalt over deres egen formue, men kunne dog i nogle tilfælde som enker disponere over i hvert fald en del af formuen, for eksempel deres egen medgift, kunne de godt hale med sig ud af forholdet, hvis det blev opløst på den ene eller den anden måde. De kunne også godt i middelalderen, hvor det begyndte at blive aktuelt, fungere som leder af et værksted eller en købmandshandel, som havde været ejet af deres mand i forvejen. Og det ser vi flere steder, at sådan enlige kvinder, enker, fungerer som købmænd, handler på markederne, på torvene rundt omkring i de små købstæder, som vokser op efterhånden. Så det var altså en af de muligheder for en selvstændig tilværelse, som kvinder havde på det tidspunkt. I hvert fald indtil de giftede sig igen, hvad mange af dem jo selvfølgelig gjorde. De kunne selvfølgelig ikke møde op i håndværkerlagets forsamlinger, og dermed havde de jo altså heller ingen indflydelse på de fælles beslutninger, men måske via et af medlemmerne, så var der alligevel mange, i mange tilfælde muligt at influere på, hvad der blev besluttet, sådan så de på en eller anden måde alligevel var med. Og så møder vi i øvrigt også i middelalderen kvinder med en helt afgørende indflydelse på begivenhedernes gang. De gik meget ofte forrest i indførelsen af kristendommen, og det ved vi for eksempel fra en saga som den om islændingen Gisle Sursen. Han var godt nok islænding, men brugte meget af sit liv på at rejse sydover og handle, og han var som han også været i Viborg. Hans kone var hed Øt, og hun var kristen, og det er nok ikke helt uden grund, at Gisle Sursen, da han kommer til Viborg, indviljer i at lade sig primsigne, det vil sige en slags fordåb hos købmand Sigrid, som han boede hos vinteren over i Viborg. Så han har altså været influeret af konen, som har sagt, det skal du altså gøre det der, fordi det er og bliver det bedste, det er i fremtiden. Lad dig nu kristne og blive et ordentligt menneske. Senere i middelalderen ser vi ofte, at kvinderne har indflydelse på opførelsen for eksempel af nye kirkelige institutioner. Og for eksempel Mariana Eberstein, som var velhavende enke efter Albert Einstein. Eberstein, som havde mange ejendomme i området her i Midtjylland. Og hun var den, der støttede gråbrødrene, gav dem jord, som de kunne bygge på inde i Viborg, og hjalp dem med økonomien også med at opføre klostret, som er altså det, der er på billedet her. Og den ældste del af det er det, som man kan se ude til højre med de kamtakkede gavle. Og det er den, som stod der dengang, hun var med til at hjælpe sig med at bygge det. I øvrigt var Gråbrødrenes kloster i Viborg det andet af slagsen. Det første kom i Ribe, men hun har altså været fremme i skoene og har set, at der var noget, som hun kunne støtte, som der var noget fremtid. I Viborg var der i middelalderen to klostre for kvinder. Et, der hed Budolfi Kloster, som lå inde i midt i byen. Vi ved ikke helt, hvor det lå i Viborg. Det er aldrig rigtig lykkedes at lokalisere det i udgravningerne, men det har ligget inde i centrum et eller andet sted. Og så er der Asmi Kloster over på den østlige side af søen, som endnu ligger, ja, kirken ligger der i hvert fald endnu i dag. I nonneklostrene havde de selv lov til at styre med deres interne sager, altså de kunne selv bestemme, hvordan deres interne tilværelse skulle forme sig, men de var nødt til at have en mandlig præst fra en klosterorden, de hørte til, eller den nærliggende kirke, når der skulle foretages indvielser af nye nonner, og når der skulle holdes højmesse, det hørte sig til. Men det er i hvert fald sikkert, at
bisp Gunnar, som i 1200-tallet boede lige over for nonnerne på Asmild Kloster i Bispegården derovre, han satte stor pris på sine naboer og på deres selskab. Og det kan vi se af den levnedsskildring, som findes af bisp Gunnar, hvor der står netop, at han holdt meget af at tale med nonnerne i det nærliggende Sankt Margrethe Kloster, som det hed, og kom der ofte og sad og underholdt sig med dem. Og så gjorde han noget, som sådan set også var lidt sødt. Han sendte ekstra fine portioner af mad og drikke over til dem, når de sådan skulle måske fejre et eller andet. Så har han altså gjort sig umage med at gøre lidt ekstra for dem, så de var glade og tilfredse. Billedet her forestiller nok snarest et måltid i Bispegården, men der har han altså inviteret nonnen, måske abbedissen, over fra klostret, sammen med borgere fra byen, var meget almindeligt, at han gjorde det, når han sådan holdt sine fester. Og der var han altid glad og skænkede vin til folk og drak selv, også med måde bestemt, men han hyggede sig, og i hvert fald hyggede han sig meget godt sammen med nonnerne, søgte deres selskab. Der var selvfølgelig ikke tale om nogen egentlig politisk indflydelse, det kan man jo ikke påstå. Men det var der sådan set heller ikke mange, der havde på det her tidspunkt i hele landet. I hvert fald på landsbasis eller på lokal basis for så vidt. Det meste politik, som folk skulle tage stilling til og have brug for, det blev afgjort inden for slægten. Og hvis den var stor og magtfuld, ja, så rakte dens beslutninger jo langt. Som for eksempel, hvis det var kongefamilien, der traf beslutningerne. Og her der kunne man godt se, at dronninger og kongemødre, enkedronninger og kongemødre, kunne have en større reel indflydelse, end det egentlig fremgik af landets love og regler. De deltog selvfølgelig aldrig nogensinde i råd og forsamlinger, men i kraft af den stilling, de havde, der kunne de via trofaste rådgivere på de rette steder få indflydelse på betingelserne for eksempel tronfølge og regeringen derefter. Både folk som Erik Glipping og Erik Menved var i de første år af deres regeringstid under stor indflydelse af deres mødre og mødrenes rådgivere. Og det er ikke så mærkeligt, fordi begge de to, Erik Glipping og Erik Menved, var store drenge, da de blev udnævnt til konger. Og det her, da deres forældre blev myrdet eller døde. Og det er klart, at det er, der hører man efter sin mor. Det gør man endnu i 14-årsalderen. Nogen gør, vil jeg så sige. Og de har måske nok dengang lyttet lidt mere efter deres mor. Men det gjorde de i hvert fald, og det var helt tydeligt, at kvinderne i de herskende familier, de havde indflydelse på den måde, som regeringen blev skruet sammen, og som vilkårene blev for deres sønner. Det var jo sådan, at når en ny konge kom til, så skulle han underskrive en håndfæstning, som blev udarbejdet af landets regerende slægter, ledende slægter, og den håndfæstning, den forklarede ham alt om, hvordan han kunne, og hvordan navnlig hvad han ikke kunne i forhold til dem, og i forhold til den økonomi, som alle rådede over. Så det var ret vigtigt at få den udarbejdet ordentligt, og der kan man altså godt i de to tilfælde se mødrenes indflydelse om bagved, og deres rådgiver selvfølgelig. Men bortset fra det, så var kvinderne jo i de herskende familier normalt uden større indflydelse, og de blev især brugt som en slags pant, kan man sige, i familiernes indbyrdes affærer. Det var meget almindeligt, at man brugte de unge piger, næsten de store piger, som ægteskabsbud til fine slægter, og det var fint at kunne få sin datter gift ind i en fornem slægt, og det var fint for en fornem slægt at få en endnu fornemmere datter giftet ind i familien. Så på den måde fungerede pigerne som sådan en slags vareudveksling, kan man sige, på den måde. Man kan jo bare tænke på sådan en som Margrethe den første, der som barnebrud, jeg tror hun var 12, blev giftet ind i den norske kongeslægt, og det var simpelthen Valdemarsdags måde at sikre sig, at den norske del af familien, så at sige, også indrettede sig efter og lod sig i hvert fald influere af hans politik.
Og så skete der hverken værre eller bedre, end at hun fik godt nok en søn, men ganske kort tid efter, så døde manden, og så var hun, sad hun jo alene med den lille tronarving, som jo ikke var stor nok til at kunne noget som helst, så hun blev udnævnt til rigsforstander, eller myndling i hvert fald, til at formynder i hvert fald for den lille Oluf. Og da så Valdemar Atterdag døde, så blev man i Danmark enige om, at man kunne da spørge, om ikke Margrethe ville være myndling for Oluf som kommende konge af Danmark også, fordi det synes man, det kunne da passe. Der var ikke rigtig nogen andre mere passende arvinger til den danske trone, og så blev man enige om det. Det kunne da sagtens lade sig gøre. Og da så man fandt frem til, at Oluf han var lidt svagelig og døde efter nogen tid. Han blev ikke så gammel, jeg tror, han blev 16, er det ikke rigtigt? Så noget i den retning. Og så, da han så døde, så fandt man jo ud af, at i Sverige, der havde de så fået sig en konge fra Mecklenburg, som de ikke var, halvdelen af dem var ikke tilfredse med den. Og de andre, de tænkte så, vi prøver Margrethe. Og så henvendte de sig til Margrethe og spurgte, om det var noget, hun kunne tænke sig, og det kunne hun sandelig godt. Og så lykkedes det faktisk i kraft af en hel masse diplomati og meget, jeg tror ikke egentlig kvindelig snille, men meget diplomati lykkedes det faktisk at samle hele, både Norge og Sverige og Danmark, ind under den samme dame. Hun blev aldrig nogensinde dronning, det hed hun ikke. Hun hed Riges husbestyrer eller sådan noget i den retning. Holdt, var den, der sådan skulle stå for det hele og lede det hele. Men hun fik aldrig nogen egentlig dronning krone på den måde. Men evnerne, dem havde hun, og hun kunne være blevet en rigtig god konge, hvis man havde udnævnt hende til det. Fordi der eksisterer faktisk nogle beskrivelser af hendes evner i den retning. Der findes en krønike, som er, hedder Detmar-krøniken, som er fra Lübeck, og er skrevet af hanseatiske Lübeck, og som på det her tidspunkt ikke var sporvenligt indstillet over for Margrethe. Hun gjorde sit bedste for at genere dem i deres handel. Men de skriver om hende. Dette var således sket. Da dette således var sket, nemlig en udsoning med fjenderne i Jylland, det er også, så blev hele rigets mandskab meget bange, da de blev bekendt med fyrstindens visdom og styrke, og de bød sig i tjeneste hos hende og hendes søn. Det er højligt at forundres over hos en fyrstinde, at hun var så fattig, at hun ikke formåede at give et måltid mad uden venners hjælp, fordi alle hendes slotte stod ude, altså var pansatte, og var mere bekymret med vold end med ret. Men da blev hun og hendes søn inden for et kvartal af året så mægtige, at der intet manglede dem i hele deres rige. Så det er altså en dame, der kan klare noget og kan ordne nogle situationer. Hun kan altså skaffe sig af med sin gæld, og hun kan sørge for, at der bliver ro og orden i riget. Det er vel det, man kalder for politik, må ikke? Hun viste også sine politiske evner i det midtjyske her, hvor vi er. Og der fortsatte hun nemlig farens politik med at erhverve sig ejendomme, som hun derefter udnyttede politisk. Hun skænkede for eksempel halv hovedgård til biskoppen af Viborg og sikrede sig dermed velvilje fra ham og hans slægt. Og samtidig så indstiftede også den alterstiftelse, som skulle opføre et alter til Vor Frues ære. Og til evig tid skal der hvert år den 17. august afholdes en messe til gavn for Margrethe og hendes slægt. Den dag skulle biskoppen desuden servere mad og øl for provsten og kanikkerne ved domkirken, og peblingen, altså eleverne ved katedralskolen, skulle have serveret en tynde øl og 100 brød og mad dertil, mod at de om aftenen foran alteret sang "Hil dig, himlenes dronning". Ja, man kan jo spørge sig selv, jeg ved ikke af, at denne her bestemmelse nogensinde er blevet afskaffet, men til gengæld så tror jeg altså heller ikke, at den bliver effektueret i øjeblikket. Jeg tvivler stærkt på, måske det der med biskoppen og provsten, at de finder ud af at mødes og drikke en øl sammen. Det kan godt være. Men jeg tvivler på, at katedralskolens elever de får en tynde øl og brød og smør der den 17. august. Men det skal jeg have undersøgt nærmere. I selve Viborg ejede Margrethe også en ejendom på Nytorv, hvor Svaneapoteket ligger i dag, eller senere bygget oven på den kælder, som stammer fra hendes tid. Den ligger der jo ikke mere.
Hun har sikkert været klar over, at det var klogt at styrke sin tilstedeværelse ved det noget egenrådige jyske snapsting. Og det var der også hertil, at hun og søsterens dattersøn, den 14-årige Bugislav, som senere kaldte sig Erik, begav sig hen for at få de forsamlede til tingmødet til at hylde ham som landets kommende konge. Det var i 1396. Og der står de altså, Margrethe, med hånden på Bugislavs skulder og viser ham frem for det forsamlede tingmøde. Om det han så har stået på en sten, det ved vi faktisk ikke rigtigt. Det her, det er jo en senere tids opfattelse af det. Ved samme lejlighed vedtog tinget i øvrigt den første rigslov på dansk. Det er sikkert endnu et forsøg fra Margrethes side på at etablere samlende funktioner for hendes rige, som på det tidspunkt var så stort som aldrig siden. I de følgende århundrede, der havde Viborgs kvinder lige så lidt indflydelse på byen og landets politik, som resten af de danske kvinder. Der var en imellem enkelte håndværker og enker, som i kraft af deres overtagelse af mandens værksted, fik en vis lidt usikker indflydelse i byens håndværkersamfund. Og der var enkelte velhavende borgerdøtre, som i kraft af ægteskab opnåede en vis indflydelse, som da købmand Majoners døtre, en af dem, giftede sig med juristen Christen Møjniken. Det er ikke utænkeligt, at det er hende, der har stået bag ved den beslutning, han tog i 1726, da han lovede Viborgs borgere at udøve sin indflydelse som kancellisekretær hos kongen, til at sørge for, at byen slap billigt i skat oven på den store brand i 1726. Og han arbejdede også for, at byen fik økonomisk hjælp til at genopbygge, hvad den store brand havde ødelagt. At han så, som man gjorde dengang, stak halvdelen af pengene næsten, en tredjedel af pengene, i sin egen lomme som en fed provision, det er jo en helt anden historie. I første halvdel af 1800-tallet kom de nye tider også til Viborg, rent politisk. Den franske revolution havde startet en bevægelse hen imod en mere demokratisk styreform end den gamle enevælde, som var ved at have udspillet sin rolle i Vesteuropa. Fra 1773 havde Viborg fået en lokalpresse, den Viborg Samler hed den, og den refererede troligt de gruopvækkende begivenheder i Frankrig, hvor man huggede hovedet af kongefamilien, mens man i Viborg hyldede dem på deres fødselsdag på Rådhuset. Efter 1830, da man så småt var ved at komme sig efter krakket i 1813 og nedgangstiderne derefter, begyndte man også i Viborg at interessere sig for nye styreformer og dermed også for den politik, som kunne føres. Med baggrund i sin hæderkronede status som landstingsby fik Viborg i 1834 den ene af de fire stænderforsamlinger, som skulle dæmpe gemytterne lidt, dem som ønskede folkestyre og revolution. Og de næste 10 år blev stænderforsamlingerne brugt som en slags øvelsesplads i demokrati. I København var man allerede i de ledende kredse, i universitetet og de ledende embedsmænd, så småt begyndt at forberede overgangen fra enevælde til folkestyre. Man havde egentlig håbet, at den kunne finde sted allerede da Christian den 8. overtog styret efter onklen Frederik den 6. i 1836, men der blev man skuffet, og så måtte man arbejde lidt mere i det skjulte frem mod en anden styreform. En af dem, som var engageret i dette arbejde, var botanikprofessor Joachim Frederik Skov. Og da man kendte ham som en moderat mand, så blev han af kongen udnævnt til præsident for de to danske stænderforsamlinger, den i Roskilde og den i Viborg, så at sige kongens repræsentant på de to steder. Med mellemrum var han derfor i Viborg i det følgende, og han kom til samlingerne, og der boede han så enten i det, der hedder Karnapgården, eller i det, der nu er Provstegården. Han havde selvfølgelig i forbindelse med det her en del repræsentation, mens forsamlingen var indkaldt, så han havde gerne sin kone med. Og da hun døde i 1844, så blev det datteren Georgias tur til at komme med. I et af hendes breve fra 1848 til en veninde, får man et lille glimt af, at kvinderne, også de helt unge, var begyndt at røre på sig, så at sige, tage ordet i forsamlingerne. Hun skriver nemlig om en sammenkomst, hun har været med til i efteråret 1848 i Viborg, og hvor man drøftede krigssituationen i Slesvig-Holsten. Det var på det tidspunkt, hvor den første slesvigske krig lige var begyndt, og der var sådan lidt usikkerhed på, hvor det ville føre hen. Og der var i hvert fald kræfter, der arbejdede på at afslutte krigen, inden det gik helt galt,
Blandt andet så var det noget, stormagterne gik ind for. De har altid bedst kunne lide, at det var lidt fredeligt og stille omkring det. Men der var også kræfter i befolkningen, som mente, at vi ikke skulle lade os tvinge til noget af nogen. Og det var åbenbart også Georgias synspunkt. For da hun hørte nogle af deltagerne i selskabet gå ind for forhandlingsløsningen, så gav hun højlydt udtryk for sin mening. At dem, der gjorde det, ikke var bedre end feje uslinge, som ikke ville kæmpe for fædrelandets liv og ret. Sådan. Jeg ved ikke, hvad de har sagt, de ældre pæne herrer, for det var ene bare ældre pæne herrer, der kom i stænderforsamlingen. De har nok blevet lidt konsterneret. Kunne han ikke opdrage den datter lidt bedre, så hun ikke kom med den slags udtalelser eller hvad? Det var nu hendes mening om det, og man var altså så vidt, så hun i hvert fald tog at sige den. Hvordan den så blev modtaget, det ved jeg ikke. Hun fik jo ret, fordi man fortsatte faktisk krigen og holdt ikke op, sådan som stormagterne mente, man skulle. Georgia nåede aldrig selv at få valgret til det politiske system, men hun holdt sig ligesom sine mange andre jævnaldrende søstre og veninder godt orienteret om de politiske spørgsmål og drøftede dem med mændene i familien og bekendtskabskredsen. Det kan vi se af de breve, som hun skriver både til veninderne og til sin senere ægtemand, P.C. Skovgaard. Hun læste kvindelitteratur. Det sidste skrig der midt i 1800-tallet var, Fibier. Mathilde Fibier, ja. Mathilde Fibier havde skrevet en brevroman under pseudonym ovenikøbet, og som handlede hed Clara Rafaels breve. Og den var sådan meget, det var meget våget litteratur på det der tidspunkt der midt i. Og vi kan se af Georgias breve, at dels så støtter Grundtvig faktisk op om hendes forfatterskab, altså Mathilde Fibiers forfatterskab. Og dels så låner Georgia bogen sit eget eksemplar ud til den fine ældre baronesse på Nysø, som jeg tror ikke var specielt kvindeinteresseret, men hun skulle altså også lige orienteres om, hvad der foregik. Hendes datter, som hun også havde med P.C. Skovgaard, var jo ikke ret gammel, da Georgia døde, så hende har hun ikke kunne influere ret meget, men hun er vokset op i det miljø, som tilsagde, at kvinder også var noget. Og hun blev faktisk maler, til trods for, at det ikke var nemt at blive maler på det der tidspunkt, fordi man kunne ikke komme på akademiet som kvinde. Der var kun adgang for mænd, så hun måtte tage privat undervisning, men hun blev faktisk en udmærket maler, Susette Holten Skovgaard, og keramiker, og hun arbejdede meget sammen med brødrene, de bekendte Niels og Joachim Skovgaard. Så der var i hvert fald noget kvindebevægelse, noget kvindesyn, som fortsatte i. Og man kan se også, at niæserne og venindernes døtre også gjorde deres bedste for, at deres døtre blev mere selvstændige, end de selv havde kunnet blive. Man etablerede brodeributikker, hvor man kunne aflevere og tjene lidt på at brodere. Det var det, kvinder formodede sig kunne. Og på den måde så fik de altså en lille chance for at få en slags selvstændighed. Måske en lidt mere selvstændig økonomi, end de ellers ville have kunnet få. Og det arbejde på større selvstændighed, det var noget, der førte til, at kvinder etablerede sig med i kvindebevægelsen, i dansk kvindesamfund og i kvinderetsbevægelsen. Og det igen var jo det, der førte til kvinders valgret i begyndelsen af 1900-tallet. Man kan roligt sige, at de var oppe mod stærke kræfter i det politiske system. For holdningen var den, at overalt erkender man således, at umyndige børn, fruentimmere og forbrydere ikke bør have valgret. Og da man i flere omgange i 1880'erne fremsatte forslag om, at kvinder skulle have valgret, så var den almindelige holdning, som den, der blev udtrykt af Godsejer Skeel i Landstinget: jeg er ikke nogen varm tilhænger af kvindebevægelsen. Den går for vidt, at den fører kvinder ind på området, hvor hun ikke hører til, og hvor der vil blive stillet hende opgaver, hun ikke vil kunne magte, fordi den enten ligger over eller under hendes horisont.
Det betyder ikke, at hendes evner ikke skal anvendes i hendes egen og samfundets tjeneste, men på de områder, hvor de engang er naturen og er henvist til at virke, nemlig i familien, skolen og andre steder, hvor det så måtte være. Eller som forfatteren Karl Plov udtrykte, kvinden har de samme evner som manden, men hun har dem anderledes fordelt. Hos hende er det følelseslivet, og hos ham er forstandslivet stærkest. Han mente også, at det parlamentariske arbejde ville give dem både sved og støv, jeg vil ikke sige snavs, og ingen af delene vil klæde dem. Nej,